goddag derude. Velkommen til vores helt nye danske cocktailkøkken. Jeg hedder Rasmus, og jeg skal lave jer en masse cocktails. Det her det er første episode. Jeg håber, at du læner dig tilbage og bare slapper helt af, fordi jeg skal nok guide dig til at lave en masse lækre cocktails. Der kommer en ny cocktailvideo ud hver uge. Og vi kommer til at have både klassiske cocktails som Mojito, Mai Tai, Gin og Tonic, Bramble, Espresso Martini, White Russian og derudaf. Vi kommer også til at have gode gamle kendinge som The Last Word og Blood and Sand osv. Og også nogle twist på de klassiske cocktails, du måske kender. Derudover kommer vi selvfølgelig også til at opfinde vores helt egne cocktails. Derudover tænker jeg bare, at hvis du har nogle inputs, så er jeg også meget åben over for det. Hvis du har nogle spørgsmål eller et eller andet, du gerne vil have svar på inden for cocktail bartender verden, så vil jeg gøre mit bedste for at svare på det. Eller hvis du gerne vil udfordre mig, det kunne være, at der er en eller anden ingrediens. Du tænker chili, peber, salt, broccoli, et eller andet jeg skal lave en cocktail med, jamen så er jeg med på en udfordring. Jeg vil egentlig bare lave den første lynhurtige, nemme og ganske lækre gin og tonic. Man skal starte et sted, og i min gin og tonic, der skal vi bruge Monkey 47, selvfølgelig 47 forskellige botanicals, så har vi Fever Tree Tonic. Vi skal selvfølgelig også bruge et glas at servere det i. Jo bedre det ser ud, jo bedre smager det også. Så skal vi selvfølgelig bruge masser af isterninger. Vi vil ikke udvande vores cocktail, det er derfor vi bruger masser af isterninger. Og så tænker jeg ellers, at vi bruger nogle limefrugter. Det er ligesom den klassiske garnish, man bruger i gin og tonic. Vi putter også en lille smule mynte i også. Og ja, du skal også bruge en jigger, og du skal bruge et skærebræt og en kniv. Og så måske, hvis du har det, en peeler, også kaldet en kartoffelskræller. Og mine damer og herrer, vi starter med vores glas. Og her hælder vi 4 cl Monkey 47 op i. Derefter tager vi vores isterninger og fylder glasset med masser af is. Og vi fylder glasset med is, og det gør vi, fordi at vi ikke vil udvande cocktailen. Vi vil køle den ned, og den skal gerne være nedkølet og god i så lang tid som overhovedet muligt. Så tager vi ellers vores tonic her. Og så tænker jeg faktisk, nu glemmer jeg at sige det, at du måske også skal bruge en barske her. For det lille seje trick du kan, der du kan hælde nedad her. Og mine damer og herrer, hvorfor gør vi det? Det er fordi, at ved at hælde det ned af den her barske her, så forbliver så meget af koldioxiden, altså alle boblerne, bliver i vores dejlige gin og tonic. Mens at hvis vi bare hælder ned lynhurtigt, jamen så dræber vi meget brus. Du behøver ikke nødvendigvis at hælde det ned af sådan en ske, men det ser lidt fedt ud. Derudover har vi selvfølgelig vores lime, og så vil vi gerne have en lang lime strimmel. Og den skærer vi selvfølgelig lige til, så den bliver ganske nydelig. Og så presser vi den lige lidt ud over her. Og den får også lige lidt på glassets kant. Og så kan man faktisk bruge et sugerør her. Yes. Man kan også, ja, skal vi gøre det? Vi kan godt lige putte et enkelt mynteskud i måske. Yes, det er min gin og tonic. Jeg tror faktisk ikke, jeg vil servere den med sugerør. Det gør vi faktisk ikke. Vi dropper sugerøret. Vi kan lige så godt spare på, det er jo den grønne omstilling. Yes. Lad os smage på varen. Ikke så meget snak. Ja, mine damer og herrer, når du har haft en lidt stresset dag, så er det altså dejligt at lige nyde en gin og tonic. Det skal også siges, at gin og tonic faktisk blev opfundet af de britiske soldater i Indien, ligesom skulle ud og slås. Så skulle de selvfølgelig have noget gin. Det var en form for at tanke op på mod. Hjælper alkohol ligesom på, at du bliver mere dumdristig. Og tonic, det indeholder faktisk, eller det er med til at forebygge malaria, som var kæmpestort i Indien. Så derfor så forebyggede de ligesom malaria ved at drikke deres gin og tonic. Skål endnu en gang. Jeg håber, at du vil lave en god gin og tonic selv derhjemme. Vis mig endelig dit resultat af din gin og tonic. Ja, så håber jeg ellers bare, at vi ses til mange flere cocktailvideoer. Jeg lover, at vi tager niveauet endnu højere op næste gang. Jeg håber bare, at vi ses. Skål!